Hvad er det, du demonstrerer her? Jamen, det er vores nye målesystem, som vi kalder CMS. Det er et system, der er bygget op med en kontrolenhed og nogle målesensorer. Og det system kan, det kan måle direkte på de enkelte afgange, hvor stort er strømforbruget ud til ens forbrugere. Og det er meget præcis måling. Det betyder, at vi simpelthen kan overvåge forbruget. Det vil sige, at det kunne for eksempel bruges til at overvåge en belysningsanlæg i en vejtunnel, drivhus eller noget. Så i stedet for at gå ud og se, om der er armaturer, der er holdt op med virke, så kan vi simpelthen se, at strømforbruget er faldet. Og på den måde kan vi overvåge vores installation. Og det er som sagt meget præcist. Det er helt ned i 10 mA, så det er enkelte armaturer, vi kan se, der falder ud. Vi har vejtunnelprojekter i Norge, hvor det blev brugt meget til overvågning af belysningsanlæg. Men det giver også nogle fordele i selve tavlen. Hvad er det for noget? Det er et meget kompakt system. Det vil sige, det er noget, man kan eftermontere i en tavle. Hvis man på et tidspunkt finder ud af, at nu har vi sådan set brug for måling, jamen så er det så småt, så det kan eftermonteres direkte oven på de eksisterende komponenter, uden at kræve større ombygning af tavlen. Så det er et meget kompakt system til måling af små strømme. En boligforening i København skulle gå fra at have bygaskomfur til elkomfur. Og i den forbindelse mente elselskabet, at der skulle bruges noget mere strøm, og der skulle lægges større stikledning af til. Og de kom med et forslag på, hvor meget det skulle koste. Rådgiveren på sagen mente ikke, det måske helt var rigtigt. Så de installerede det system her i nogle prøvelejligheder, en 10-12 lejligheder, og målte over en måneds tid, hvor meget blev rent faktisk brugt. Og så kunne de dokumentere over for elselskabet, jamen forbruget stiger slet ikke så meget, som I mener, det stiger. Og boligforeningen endte med at spare omkring 1 million kroner i tilslutningsbidrag og nye stikledninger. Simpelthen ved at kunne dokumentere forbruget over for elselskabet.